Hjertelig velkommen til en guided meditation, som denne gang er uden musik. Så jeg håber, du selv sætter dit yndlingsmusik på derhjemme, eller du vælger at lytte til den i stilhed. Og blot åbne dig for de energier, der arbejder igennem denne meditation. Med os har vi blomsterremediet, som hedder mod, som handler om at turde stå i sit eget, også sit eget mørke, og tage sit mod til sig. Der står lidt mere tekst inde i den lille video efter meditationen, som du kan læse. Dejligt, du har lyst til at være med. Jeg håber, at den kan give dig noget godt. Tak. Start med at tage nogle dybe åndedræt helt ned i bunden af din krop. Pust ud på udåndingen gennem munden og sæt gerne lyd på. Tag 3, 4, 5 dybe åndedræt og mærk, hvordan din krop falder mere og mere til ro. Mærk, at du slipper tanker og bekymringer på udåndingen, og du åbner dig for indstrømningen lige nu. Tillad dig at være med alt, hvad du mærker lige nu. Gør dig stille og mærk dit hjertecenter som fokus for din bevidsthed lige nu. Mærk, hvordan du falder mere og mere til ro. Læner dig længere og længere tilbage. Og åbner dig for den renselse, som strømmer til dig lige nu. Som renser dig omkring din aura. Som små hvide flammer, der brænder og forløser omkring dig. Alt uhensigtsmæssigt i din aura lige nu. Bare overgiv dig og læn dig tilbage til energien, til forløsningen og til de små hvide flammer. Se for dig, hvordan de små flammer bliver større og større. Til sidst er det en stor hvid flamme, du sidder inde i, som lutrer dig og renser dig. Husk at tage nogle dybe åndedræt ind imellem, når det føles behageligt og rart for dig. Tillad flammen at rense og forløse alt uhensigtsmæssigt omkring dig i din aura lige nu. Mærk, hvordan flammen også går dybere ind og renser inde i din fysiske krop. Alle energier, som er klar til at blive forløst, og som er uhensigtsmæssige for dig at bære lige nu. Så alle cellerne bliver renset med den hvide ild. Det er en særlig hvid ild, som er lidt opaliserende, som om der er små glimmer i. Sådan opalfarvet, lysende, rensende energi. Tillad den at strømme ind i din fysiske krop. Overalt, hvor den renser, forløser og slipper gammelt stof, som ikke længere behøver at være inde i din krop. Måske er der særlige områder i kroppen, som har brug for særlig renselse, så lad flammen vandre derhen og gør et dybere forløsningsarbejde netop der. Det kan være fysiske smerter og spændinger. Det kan også være, at der stadig sidder nogle områder i din aura, som har brug for forløsning. Så tillad dig selv, at flammen er fleksibel og bevægelig og bevæger sig lige derhen, hvor der er brug for den netop nu. Den rensende hvide flamme, der lutrer dig og renser dig i kærlighed og i lys.
blot læner dig tilbage og overgiver dig og giver slip. Slip alt det gamle, uhensigtsmæssige, som ikke længere tjener dig mere, eller som på alle mulige måder stopper dit energiflow i din krop eller i din aura. Og mens du bliver renset mere og mere, så mærk, hvordan dit sjælslys strømmer ned gennem toppen af dit hoved, ned gennem hele dit hoved og ned gennem halsen og ned i dit hjertecenter midt i brystet. Tillad energien at fylde og vokse fra dit hjertecenter og ud til alle sider. Mærk, at du åbner dig for din sjæl. Mærk, at du bliver mere og mere sjælsgennemstrømmet. Og tillad sjælen at brede sig ud i hele din fysiske krop. Også her kan der være blokeringer, som forhindrer sjælslyset i at strømme ind i dig. Så tillad den hvide flamme at opløse blokeringerne, der sidder, så sjælslyset frit kan strømme igennem dig. Fylde hele din krop. Fylde alle cellerne i hele kroppen. Tag igen nogle dybe åndedræt. Og mærk, hvordan sjælen breder sig ud i hele kroppen. Gå nu med din bevidsthed under dine fødder og ind i jorden. Mærk, at der sidder rødder forbundet tilbage til tidligere liv. Måske er der særligt fra den ene fod, højre eller venstre, en rod, som du mærker, du skal følge. Så gå nu med den bevidsthed ned i roden under dine fødder og find tilbage til et tidligere liv. Et tidligere liv, som forhindrer dig i dette liv i at stå i din kraft. Det er ikke sikkert, at du skal ind og se, hvad der foregik dengang. Det kan være, at du bare får nogle symbolske billeder, eller en fornemmelse, eller nogle følelser indeni. Tillad dig at være med præcis det, du mærker eller ser. Og vid, at det er trygt for dig at give slip. Mærk, at den hvide opaliserende flamme strømmer ned igennem de rødder, som er aktuelle lige nu, og som har brug for at blive renset og lutret. Og forestil dig, at det eller de liv, som der er brug for, skal forløses ind i, sidder inde i denne hvide flamme. Bevidst behøver du ikke at gå ind og se billederne. Blot mærk den hvide flamme forløse fra tidligere liv og brænde de rødder over, som forhindrer dig i at stå i din kraft i dette liv. I din styrke og i dit sjælslys. Så forestil dig, hvordan der brænder flere og flere rødder væk. Flere og flere tidligere liv, som er klar til at blive forløst. Som bobler, sæbebobler, der forsvinder og flyver bort. Liv for liv. Blot læn dig tilbage og have tillid til, at du giver slip og overgiver dig. Og fortsæt så længe du mærker, at der er mere, der skal forløses, nede gennem dine rødder til tidligere liv. Og lad flammen brænde boblerne væk og forløse, så du giver slip. Slip på dit tidligere liv, som ikke længere tjener dig til det højeste bedste. Og mærk, at nye rødder vokser ud af dine fødder og ned i jorden. Nye friske skud og rødder, som planter dig stærkt, stabilt og trygt her på jorden. I lige netop dette liv, som du lever i dag. Så
tillad alle de gamle rødder, som ikke længere er hensigtsmæssige, at forløses i den hvide ild. Og lad de nye rødder tage over. Mærk, hvordan du danner et større og større rodnet på jorden. At du tager din plads. At du lander her. Og lad disse rødder gå dybt, dybt ind i jordens kerne og ind i jordens hjerte. Og tillad dig selv at trække næring op fra jordens hjerte. Efterhånden som du mærker, at der ikke er flere gamle liv, som trænger til at blive forløst og sluppet, sætter du din bevidsthed ind på de nye rødder og det kæmpe store rodnet, du er ved at skabe lige nu. Og mærk, at der er støtte og hjælp fra de indre planer til dette lysarbejde, til dette forløsning med dig lige nu. Mærk dine rødder styrkes. Mærk dine rødder plantes dybere og dybere ned i jorden. Og have tålmodighed med dig selv og med processen. Tag dig den tid, du skal bruge, for at rødderne gennemtrænger jorden i et stort, kraftigt rodnet. Nogle gange kan det være, at der fra den ene fod ikke strømmer lige så mange rødder ud som fra den anden fod. Så have fokus på den fod, hvor du føler, der er lidt blokeret energi. Og så bed om hjælp til, at der også fra denne fod sættes dybe rødder, og at det store rodnet bliver i balance og harmoni. Du skaber det rodnet, som er bedst og mest optimalt for dig lige nu. Og tillad dig at være med præcis det, der er lige nu. Det er via tilladelsen og accepten, at vi skaber forandring. Rodnettet bliver større og større og mere kraftigt og fyldt med livskraft og nerve og energi. Og særligt 2 rødder, en fra hver fod, vokser helt ind i jordens hjerte og trækker styrke, mod og næring op gennem roden og op i dine fødder og fylder hele din krop. Du mærker, hvordan kroppen bliver mere og mere fyldt op. Du mærker den nye energi, og du mærker styrken indeni. Styrken til at stå her i din kraft på jorden. Så tillad blot energien at arbejde og puffe alt ud, som ikke er hensigtsmæssigt mere. Og mærk, hvordan den nye energi tager plads inde i dig. Du bliver mere og mere fyldt op. Og du mærker, hvordan energien, når den har fyldt hele din krop og alle dine celler, strømmer ud til alle siderne omkring dig. Som en kæmpe lysende hvid sol, eller en anden farve, du forestiller dig, mærker du strålerne stråle ud til alle sider. Du tager plads på jorden. Du lader dit sjælslys og din kraft fylde til alle sider lige nu. Mærk, hvordan det puffer væk, hvis der er noget, der står i vejen. Og mærk, at det er trygt for dig at stå lige præcis nu med hele din kraft. Tag din plads på jorden. Det er trygt for dig at fylde og være lige præcis den du er.
Måske møder dette nye lys nogle episoder, nogle følelser, tanker, oplevelser, som trænger til at blive forløst. Så lad denne nye energi, der strømmer ud af dig, strømme ind i dette og opløse, tilintetgøre disse oplevelser eller tanker og følelser, som du kan have siddende. Så lad den nye lysende energi blive stærkere og stærkere og puffe alt væk, som du ikke har brug for i dette nu. Og giv dig tid. Vær tålmodig med dig selv. Mærk, hvordan der er en indstrømningsenergi ned igennem dig, som støtter dig. Hele vejen. Giv dig tid. Og tag plads med dit lys til alle sider. Både over dig, under dig og til alle sider. Mærk, hvordan du får mere og mere plads. Hvordan du ligesom bliver større. Din aura vokser. Du fylder mere. Og mærk, at det er trygt at fylde på jorden. Det er trygt at være lige netop dig. Som en lysende sol tager du plads. Stråler din kærlighed og dit lys ud over hele jorden. Måske kan den hvide ild endnu hjælpe dig, hvis du stadig oplever nogle blokeringer, nogle steder i din krop eller din aura. Så kald den hvide ild ind til renselse og lutrelse af disse områder. Mærk, at du er tålmodig og nænsom med dig selv. Mærk kærligheden fylde dig. Kærligheden til den du er. Til alt, hvad du indeholder. Og mærk, hvordan lyset bliver større og større og strækker sig længere og længere ud over jorden. Tillad dig at være hele dit sjælslys og mærk, at det er dybt forankret i dit hjertecenter og i hele dig. Som en lysende stjerne eller en lysende sol, stråler du sjælslyset ud over hele jorden. Det er fint at tage nogle dybe åndedræt stadig, når du føler du har brug for det. Det er trygt at være mig. Det er trygt at åbne mig for sjælslyset og sjælsgennemstrømningen. Jeg stråler mit sjælslys ud over hele jorden. Og forestil dig nu, at du møder andre, der står i deres sjælslys og i deres kraft. Og mærk, hvor trygt og rart det føles, at man sagtens kan være store og fylde, uden at gå ind og tage hinandens lys eller hinandens plads. Hvis det føles sandt for dig, så gå der en lille tur i din hverdag med de mennesker, du omgås. Og mærk, at du har dit nye sjælslys godt integreret i dig. Og så mød de mennesker, du møder i din hverdag. Og mærk, hvilken forskel det gør ved,
at du står i hele din kraft og alt det lys, som du kan stå i lige netop nu. Og husk at være nænsom og tålmodig med dig selv. Du vil mærke, at jo flere gange du laver den her meditation, jo mere styrke og kraft kan du trække til dig og kan du stå i. Du kan også vælge at træde ind i en svær situation, som du står overfor, snart der skal udføre, eller nogle konflikter, du har stået i med nogle mennesker. Så forestil dig, at du står sammen med dem, eller i den nye situation, og mærk, hvad der sker, når du trækker sjælslyset ind i situationen. Ligesom strømmer den ud fra dig og ind i den situation. Se, hvad der sker. Og vær åben for forandring. Du kan tage flere episoder eller situationer, hvis det føles sandt for dig lige nu. Mærk, hvordan der sker forløsning. Mirakler kan ske. Helt nye måder at se og opleve tingene på, og nye måder at have en relation på. Tillad blot at være med. Og mens du tillader, så mærk, at du går nænsomt ind i dit hjertecenter. Hvis det føles rart, kan du lægge din ene hånd på hjertecenteret. Du kan åbne dig særlig meget for blomsterremediet mod, som er med i dag. Og lad det strømme ind i dit hjertecenter og ud i hele din krop. Blot vær åben og tillidsfuld. Mærk, hvordan det forløser i alle cellerne. Hvordan det tillader dig at ture gå ind i alt, du indeholder. Det dybeste dybe og det højeste høje. Jeg står. Jeg er. Lav selv styrkende bekræftelser inde i dig. Jeg står i min kraft. Jeg står i mit sjælslys. Jeg er min sjæl. Eller andre, som føles sandt for dig. Mærk dit hjertecenter. Mærk, at det er trygt for dig at være sårbar og åben i dit hjertecenter. Også når du står i dit sjælslys, og på den måde kan stråle endnu mere kraft ud via dit hjertecenter. Via hele dig. Så mærker du også blødgørelse i hjertecenteret. Blødgørelse i solar plexus. Og falder mere og mere til ro inde i dig.
mærker, det er trygt at være dig. Hele dig. Og mens du står der og mærker, hvor trygt det er at være dig, så åbn dig for ny inspiration til din opgave på jorden lige nu og den næste tid fremover. Tillad dig selv at være inspireret og åbn dig for billeder eller ord, som kommer til dig lige nu. Husk, at det kan være alt. Det kan være episoder, der handler om at være mere til stede i sin krop. Det behøver ikke at være specifikke opgaver. Så blot vær åben og accepter det, som kommer til dig. Jeg åbner mig for de opgaver, som kommer til mig nu. Store som små. Jeg mærker, at tiden er inde til, at jeg åbner, tillader og er. Jeg skaber, hvad min sjæl ønsker at skabe. I tryghed og i tillid. Og jeg giver slip på alt, som ikke længere tjener mig hensigtsmæssigt. Giver slip på alle tidligere liv, som ikke længere tjener mig. For det højeste bedste, og jeg åbner mig for mit sjælslys fulde potentiale i det omfang, jeg er klar til netop nu, her på jorden, i mit liv i dag, i dette nu. Tillad blot og læn dig tilbage. Vær modtagende og åben, og blød og varm i dit hjerte, og tryg og sikker i dit solarplexus. Tryg og sikker i dit harecenter, hvor du mærker livsglæden og kreativiteten strømme til dig. Tryg og rolig og stille i dit rodcenter, som forankrer dig dybt til jorden. Igen mærker du blødheden og nænsomheden i dit hjertecenter. Og du mærker denne kærlighed og blødhed strømme op i dit halscenter, hvor det løsner og frigiver, så du trygt kan sætte ord på alt, som ønsker at strømme ud af dig, nu og i fremtiden. Du tillader energien at forløse blokeringer i dit halscenter, som tidligere har forhindret dig i at skabe og udtrykke dig. Så mærk, at der løsnes og frigøres i halscenteret i dette nu. Tag nogle dybe åndedræt, når det føles sandt for dig. Og tag dig den tid, du skal bruge. Og når du føler dig klar, lader du energien arbejde videre op i dit ansigt og ind i dit tredje øje, hvor det også forløser og åbner til harmoni og balance. Og videre op i dit kroncenter, hvor du særligt stærkt mærker dit sjælslys strømme ind i dig. Så du giver slip og forløser i dette nu. Og samtidig mærker du, hvordan sjælslyset bliver stærkere og stærkere i den måde, det stråler ud fra din fysiske krop og ud igennem din aura lige nu. Tillad og vær med hele din sjæl, med hele din kraft på jorden i dette nu. Og mærk, hvordan harmoni og balance lige så stille og roligt fylder dig i alle cellerne i din krop,
men også i energifeltet omkring dig i din aura. Mærk roen, harmonien og freden fylde dig. I takt med, at du forløser mere og mere uhensigtsmæssigt stof, som du har båret med dig. Du mærker, at blomsterremediet mod har arbejdet dybt i dig. Du mærker, hvordan det hjælper dig med at konfrontere det mørke inde i dig og i dine omgivelser. Og du mærker, hvordan det støtter dig i at åbne og modtage visdom ved at gennemleve de ting, som du tidligere har frygtet eller flygtet fra. Du mærker mod og accept. Også accept af din egen personlighed. Også de steder, hvor du kan føle dig træg eller ikke rigtig føle, du slår til, så mærker du accepterer og lad energien for blomsterremediet støtte dig. Mod og accept også af din egen personlighed. Og stille og roligt mærker du, hvordan energien trækker sig stille tilbage. Men at du bliver i din kraft, og i din tryghed og din harmoni. Og den tager du med ud i dit hverdagsliv. Og bevarer den. Styrker den mere og mere. Eventuelt lytter til denne igen, hvis det føles sandt for dig. Og giv dig lidt tid. Lyt til lidt stille musik, eller læg dig i naturen, eller læg dig blot ned på din seng, og lad energien runde af og arbejde stille færdigt. I præcis harmoni og balance for dig. Må du stå i dit eget sjælslys med din fulde styrke. Og jeg takker herfra. Jeg takker dig, som er med hjemmefra. Og jeg takker alle de lysende hjælpere, som har været med os i dette lysarbejde omkring vores egen kraft. Hvordan vi ved at stå i vores egen kraft, også tillader andre at gøre det samme.